Kender du det, at når man skændes, så skændes man for at overbevise den anden om, at man har ret? Kender du det, at du føler, at den måde, du ser verden på, den er den rigtige, og de andre, de ikke har forstået, hvordan det hænger sammen? Krig giver ikke fred. Er det ikke interessant, at vi tror, at krig giver fred? At når vi er et sted i vores liv, hvor at tingene ikke er, som det skal være, så tror vi, at vi opnår det, vi gerne vil have ved at kæmpe og knokle og skabe endnu mere uro. Fordi det er jo sådan, at krig giver ikke fred. Det, der giver fred, det er fred. Så hvis du har brug for, at folk forstår dig noget mere, så prøv at forstå, i stedet for at håbe på at blive forstået. Hvis du har brug for, at folk de ser dig noget mere, så prøv selv at se. Og hvis du har brug for, at der er nogen, der hører noget mere på dig, så prøv selv at lytte. Fordi når du stiller dig der, så stiller du dig i den relation, du nu er i, hvor du føler, at tingene ikke er, som du gerne vil have, de skulle være. På den måde, du gerne vil have, de skulle være. I stedet for at kæmpe og knokle og prøve at overbevise andre om, at det er dig, der har ret, og de ikke har ret. Jeg har endnu aldrig i mit eget liv oplevet, at jeg går hen til et andet menneske og siger, prøv at høre, jeg vil have det på den her måde. Du gør det på den forkerte måde, men jeg vil have det på den her måde. Og så vedkommende siger til mig, ej, tusind tak for info. Hvor er det godt, du siger det, for det har jeg slet ikke tænkt på. Hver gang jeg gør det der, så får jeg et modangreb. Så er der en, der siger, jeg synes noget andet. Jeg synes, det er irriterende. Så hvis du stiller dig det sted, hvor fred giver fred, så kan du i hvert fald i dit eget mindset slutte fred og sige, jeg synes, jeg har gjort det, jeg skulle. Jeg synes, jeg har opført mig ordentligt. Jeg synes, jeg har gjort det, jeg gerne selv vil have. Og hvis du er der stadigvæk er krig og ufred, så kan du i hvert fald ind i dit hoved slutte fred og sige, det kan jo ikke rigtig handle om mig. Det kan ikke rigtig handle om mig. Og så bare lad tiden gå, fordi det, jeg har erfaret og det, jeg har lært i mit liv, det er, at det er rigtig, rigtig svært at skændes alene. Det er rigtig, rigtig svært at være i krig mod nogen, hvor dem, man er i krig mod, de ikke er i krig. Så hvis du bare bliver i den position, så prøv at se, hvad der sker. For det er faktisk rigtig svært at skændes alene. Thank you.